Ved du hvad, i dag er faktisk lidt doven. Jeg gider ikke lave noget. Men det skal jeg, fordi det er lørdag, og det betyder, at jeg skal arbejde. Det ville selvfølgelig være dejligt, hvis jeg ikke skulle arbejde, men det skal jeg. Sådan er livet. Livet er ikke en dans på roser, eller hvad er det, man siger? Altså ja, livet er godt, det er det, men nogle gange så skal man også arbejde. Nogle gange så skal man også gøre nogle ting, som man ikke har lyst til. For eksempel så sidder jeg her i min lejlighed, og jeg kan se, at jeg har lidt rodet. Altså for eksempel min opvask, den er... der er lidt meget opvask, det må jeg sige. Altså der står nogle ting i vasken, som jeg ikke har vasket op endnu, og det er ikke så fedt. Men det er fordi, jeg er doven, ikke? Og når man er doven, så er det bare svært. Så er det svært at gøre ordentligt. Men man må bare lade være. Man må lade være med at være så super doven. Ja, jeg er doven. Altså, hvad skal jeg sige? Ikke? Jeg er bare en doven mand. Og det er ikke nemt, når man er doven. Ikke? Når man springer ting over, når man siger til sig selv, at man ikke gider, jamen, så bliver tingene faktisk meget sværere. Når man prøver at springe over, når man prøver at snyde, ikke? Når man prøver at finde en genvej. Måske behøver jeg ikke at gøre det her, eller måske kan jeg gøre lidt mindre, og det er okay. Det gør ikke nogen forskel, vel? Men det gør det. Det gør en forskel. Fordi hvis du prøver på at være doven, hvis du prøver på at springe over, hvor gaden er lavest, jamen så kommer der nogle konsekvenser. Og det er typisk nogle konsekvenser, som ikke er de fede. Det er en måde at sige det på. De konsekvenser, de er ikke så nice. Det er de virkelig ikke, nej. Så altså, jeg er bare lidt doven i dag, men det er lige meget, ikke? Altså, jeg må bare tage mig sammen. Jeg må bare lade være med at være så super doven, og jeg må bare... hvad skal jeg gøre? Jeg ved, at jeg har noget vasketøj. Ja, det har jeg altid, men det er faktisk okay. Jeg vasker tøj et par gange om ugen. Det er ikke så slemt. Jeg har ikke rigtig noget problem med at vaske tøj. Det er mere det der med at vaske op. At vaske op, det er bare så... jeg står der, og jeg skal gøre det hele i hånden, ikke? Fordi jeg har ikke engang en... en opvaskemaskine. Det er lidt træls. Altså hvis jeg havde sådan en, så ville jeg stadig være doven. Jeg ville stadig brokke mig, men det ville være lidt bedre. Det ville det. Ja, det ville det helt sikkert.